pallede pil. Kussevogn, dragesti, Sama elg på spring. Tjore chokage med min gårdsorm. Nissedans 18-19-10. Grisgrant bragt, Blitzbjørn gemme, Alfa med ernæret nav. Fisk og fusk det meste, frænder er få at nå, fugtblankt fjæl er i øj, fræset af barn af ran. Alv og bane, bane, bide, blide, frue. Provokant gød røvsæde, højk er ægget skægget. Grabart har Odin. Start, sæde, højre.
Ser Balder efter tilbagekomsten fra havet. Megen visdom har han tid herinde til at opsøge mange vise Jette Ibsen og tæble ham i lysets kundskab. Ibsen glid. Hvem har bolden? Balder siger. Det er trolden. Ibsen siger. Hvem er trolden? Balder siger. Den jøde udgårdsloke. Den jøde midgårdsloke. Den jøde vanehemsloke. Den jøde asgårdsloke. Balder siger. Hvem volder stort? Ibsen siger, den dumme surt. Balder siger, den er surt. Spurgt det muslim. Muskel. Ibsen siger, hvem for sine tæres mord? Hvad var det for fændresulten gjort? Ibsen siger, men hvem er denne fændre lort? Indtil længe. Kristum, der er han. Balder, hun er torsk for Helsingfur. Isen siger, lange hæl, stænk og gifæl. Balder siger, fugl at se jer ned i hævet. Isen siger, se, du er ret konstateret. Isen siger, kæften stålvand køder. Balder siger, kan mig bror tage os? Du siger, en djørn, det er dyrt land. Dumpe siger Sumter. Balder siger, Heimdall har sit datter. Hæftigt stik, det træffer. Balder siger, unge søger, synger sig, en løber, bejler. Isen siger, dyrene ved Storni. Balder siger, hatten, hætten, springværk mærkes. Isen siger, ypper over afhul. Balder siger, løber stadig dølen. Og så siger Balder, at jordsøn har sanset, Isen svarer.